Læg nu den mund af, Monika Kaj, for helvede. Du kan jo ikke spille, du pissefuld, mand. Læg nu, skal jeg kraftedeme lægge den for dig, mand. Nu skal du fandme høre noget i det der grævepis, du kan fyre af i det der spilletøj, pusteinstrument. Hvis du ikke snart stopper med at puste, så puster jeg simpelthen så langt i røven med den der cykelflamme. Altså, du kommer til en badebold. Du kommer til en badebold. Nu skal du fandme høre noget i det der grævepis, du kan fyre af i det der spilletøj, pusteinstrument. Hvis du ikke snart stopper med at puste, så puster jeg simpelthen så langt i røv med den der cykelflamme, at du kommer til en badebold. Nu skal du fandme høre noget i det der grævepis.